Har du åbnet det hele? Ja, det kan jeg se. Og vi er i lobby. Er Jerry kommet level 100 der? Nej. Har du hørt om syltet Richard? Det siges, at han forvandlede sig selv om til en syltet agurk. Det er det sjoveste, jeg nogensinde har set. Det, jeg tror, det er om Patrick også ser sådan en serie. Med ham der, den syge videnskabsmand med den der